Napoli tager mod Arsenal, når det endnu engang er blevet tid til Europa League. Arsenal vandt første kamp 2-0, men Arsenal-holdet virker sig slet ikke som det samme hold, når man spiller ude, som når man spiller hjemme. Arsenal har da også tabt de seneste to europæiske udebanekampe, og det tror jeg også kommer til at ske igen. Jeg tror på italienerne, og derfor spiller jeg Napoli-sejr. God kamp.